Nej, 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 nej. Ikke nu, mens der er featherlight der. Nej! Nej! Hallo, det er Gomgita, og velkommen tilbage til endnu et mega fedt afsnit af Ark Survival Evolved inden for vores Aberration server. Og jeg håber, at jeg er stadig med til at fede som min. For min, den er rigtig, rigtig god. Hvor skulle du det? Solen piber så småt i gang ned her på basen. Og det går egentlig meget godt. Jeg har brugt lidt tid sådan off-camera her på for det første at udklække vores... Det ser mærkeligt, det der gør det, ikke? Har det hele tiden set sådan ud? Det er sådan, det ser. Åh, det irriterer mig helt vildt. Okay, jeg brugte tid off-camera på at udklække vores nye rock drake, vores level 136 æg. Og det er den her. Det er den her, og jeg har levelet den en lille smule, sådan så at den kan bruges lidt i hvert fald. Lad os prøve at se, om vi kan... Skal vi ikke lige sammenligne stats på de to? Den har health 1200, eller 12.000. Den har weight lige meget lige nu. Melee 1300 og... Oh, lad os sige så... Den har health 12.000, stamina 1200, melee damage 1300. Okay, hvordan er det med 128 her? 120 har 22.000 health, 1500 stamina, men kun 1200 melee damage. Jeg tror umiddelbart, fordi den her, den får rimelig mange levels stadigvæk. Jeg tror, vi kan gøre vores nye rock break til noget bedre end den her. Ikke meget bedre, men stadigvæk noget bedre. Det tror jeg, vi skal arbejde en lille smule på i dag. Fordi så har vi... Det er godt at have to rock breaks, fordi det tager noget tid for dem at blive healet op. Det kan det noget med, tror jeg. Der er nogen af jer, der skrev, at hvis jeg bruger et af de nye planter, hvis jeg sår sådan en, så får de helften af de andre hænder den. I don't even know, men du kan også se, den har taget en del damage. Glem at skubbe til mig hele tiden. Den har taget en del damage af, at jeg var ude at level den før. Den har mistet en tredjedel liv. Så lige nu skal den bruge for en lille pause. Ja. Åh! Det skal du ikke gøre, det der. Du skal ikke bide mig. Nej, jeg er din far. Det er slut med det. Ja. Hvis der er nogen, der bestemmer her, så kom Keen. Så tak. Så jeg tror, vi skal ud senere i dag i hvert fald. Og level den en lille smule, så den bliver mindst lige så stærk som 120. Og formentlig også en lille smule bedre. Og så tror jeg, vi skal fortsætte med at se, om vi kan finde gode æg dernede. Det kan jo være, vi finder et awesome godt æg dernede. Ligesom Cirk fandt dernede. Men nu tager vi lige 120 her. Sådan den der. Okay, der kommer vi fri. Så i sidste afsnit, der tæmmede vi vores sprit nye Featherlight. Og den er awesome. Det er de fedeste dyr, jeg nogensinde har tæmmet. Bare fordi den er så cool. Det er sådan en lille ule, og der var sådan en bred enighed om, synes jeg, og jeg kunne ikke forstå det til at starte med, men der er bred enighed om, at den skal hedde Andersine, fordi det er en dame. Nej, det er en mand. Hvorfor siger I sådan, at den skal hedde Andersine? Hvad sker der? Der er en del, der skrevet, at den skal hedde Andersine. Er det dem her, I mener måske? Det er måske dem her, I mener. Ved du hvad? Vi gør det. Vi kalder den her noget helt andet. Vi kalder den noget helt andet. Det er fordi, der er så mange dyr, der skal navngives. Det kan være svært at holde styr på. Det kan være jeg ved godt, Dutil, at du kan ikke lide, når jeg har min chart tændt. Jeg er ked af det. I er ikke et godt match. I vil få nogle mærkelige babyer i to, det kan jeg godt se. Det vil være et stort problem. Jeg ved det ikke helt, men vi skal finde en kæreste til den. Og lige nu, den her enabled super options. Change name til CK. Skal den hedde Blommeise. Den kan ikke skrive Å. What? Vi har da kunne skrive Å før. Har vi ikke det? Har vi ikke kunne skrive æ? Jo, den hedder Bertil dernede. Men jeg kan vel ikke skrive æ. Er det nyt? Er det mig, der gør noget forkert? Åh, nej. Options, der. Change name. Æ. Vi kan også skrive æ. Å er no go. Hvorfor ser ået sådan ud? Nej. Okay, så hedder den Bluebird. Bluebird er en ting. Den er vi rigtig glade for. Vi skal have fundet en dame til den. Det bliver den super glad for. Så den har ikke lige så gode stats som nogle af de gode bulldogs herovre. Men den er bare så meget cooler. Den er så meget sejere, den er. Så vi vil så meget hellere bruge den her. Og som tager mærkeligt herfra. Den er så meget sejere. Den er virkelig cool. Jeg er virkelig glad for den. Den skal vi altså... Der er ingen grund til at slå rum på det der. Det vil jeg lige sige til starten. Det er der ikke nogen grund til. Så jeg tænker i det afsnit. Vi skal have level den ene. Rock Director, nummer 136 lige nu. Vi skal have fundet på et system til, hvordan vi giver dem navne, de her, for de kan ikke bare blive ved med at hedde de levelstider, der er fandt den. Men jeg tænker, vi skal level den, og det gør vi på en måde, hvor vi tager ned i det røde og leveler den dernede. Fordi så kan vi få nogle levels, og så kan vi samtidig se, om vi kan finde en pige til den her, og vi kan få nogle gems, og vi kan få nogle... Der sker noget nede i det røde. Det kan være, at vi kan finde nogle søde dinoer og tæmme og sådan noget. Der sker en masse ting nede i det røde. Og så tænker jeg, vi skal bygge lidt på banen. Jeg tænker, vi skal have nogle flere platform. Og så... Jeg tror, vi kan gøre sådan, så man bygger ud i... så man bare bygger ud i luften med det her S+ mod, vi har. Jeg har lidt nogle idéer til, hvordan vi kunne gøre det lidt højere oppefra. Og så bygge ud, fordi lige nu...
jeg kan godt lide de her platforme. Jeg havde lidt tænkt, at vi skulle bruge dem til at have rock tracks på og andre dinoer. Men jeg tror egentlig hellere, at jeg vil bygge på dem. Og vi kan ikke rigtig bygge på dem og have rock tracks på dem. Fordi rock tracksene, de fylder det hele, ikke? Det bliver noget rod, hvis de sidder fast og sådan noget. Så jeg tænker, vi laver vores egen platform. Vi laver vores egne platform. Jeg vil helt vil gerne have nogle levels på dig. Det bliver altså awesome, når vi får nogle levels på dig. Du bliver vanvittig. Prøv at se, den ser også... Den ser vildere ud. Du ser vildere ud i hovedet. Er det bare mig? Og så havde jeg også lidt idé om, at vi skulle prøve, fordi der er mange, der spørger, om ikke jeg godt vil tage op til overfladen. Om ikke jeg vil prøve at tage op til overfladen, og det kunne godt være, at vi skulle prøve det. Det kunne godt være, at vi skulle prøve det. Og kan I huske, at jeg snakkede en lille smule om, at de skifter op i højre hjørne, eller op i venstre hjørne, kan I se. Der er nu står den på 50% dag, 50% nat, og det skifter meget. Og vi troede, det var en eller anden bug, der var kommet, fordi det var ikke noget, vi gjorde. Det er noget, man normalt før i tiden har kunne ændre, så nætterne er korte og dagene er lange. Det har været meget rart. Det har vi altid spillet med, men det kan vi ikke mere. Vi kan ikke ændre det nu. Nu er det random fra dag til dag til sydenlædende. Og det er det, fordi det ikke skal være for nemt at tage op på overfladen, så man bare kan tage det op og sige, at nu skal vi have masser af tid op på overfladen. Fordi man kan kun tage det op om natten. Så det er sådan, jeg forstår det i hvert fald. Og så det er lidt irriterende, for vi kan ikke ændre det, og det betyder, at vi kommer til at have nogle lange nætter ind imellem. Og der er ikke noget værre at optage, når det er nat, og man ikke kan se noget som helst. Der er ikke nogen, der gider. Så vi hopper på 128 her. Vi hopper på 128. Fordi vi skal ned, uanset hvad, så skal vi lige ned, smutte ned i det røde område og se, om vi kan finde en lille dame til vores featherlight. Og jeg ved, hvor de spawner nu. Nu ser jeg, om jeg kan... spørgsmålet er, om jeg kan finde ned. Men jeg har en idé om, hvor de spawner nu. Så... Okay. Det ser så godt ud, det her. Og vi skal også have metal i dag. Der er så mange ting, vi skal have i dag. Vi er tør for metal. Metal er et stort problem. Det skal vi helt sikkert have noget af. Så vi skal ned her. Og så er det... Øjeblik. Det er lige hernede et eller andet, de spawner ved... Det er herovre ved vandfaldet, tror jeg. Muligvis herovre vandfaldet. Rolig. Muligvis herovre, muligvis ikke herovre. Jeg tror, det er herovre. Land! Skal du ikke dræbe en level 200 featherlight? Sådan der. Okay, så der er... 0 featherlights lige nu. Der er nogle andre lige nu, og vil... Nå, der er en featherlight derovre. Hvad laver du, homeboy? Arthur Plura? Kom væk. Du skal ikke spise mit featherlight. Level 10. Level 10! Der er ikke nogen, der vil have. Okay. Vi lader lige spejle nogen godt af med de der. Fordi de er pænt irriterende. Alright, jeg ser lige, hvilken finder ned, og så ses vi. Lige om lidt. Okay, så der er sket det, at vi er nede i det røde område lige nu. Og faret vild. Mega meget faret vild. Jeg kan ikke finde ud af... Det er en stor hule der. Jeg kan ikke finde ud af at komme op ad den. Der er sikkers over det hele. Det ved jeg ikke, den store drage der. Nej, det var en sikker. Jeg kan ikke finde ud af... Og mit hazard suit... Jeg er sådan på vej nedad, så småt. Så det er skønt. Så jeg ved ikke helt, vi er lidt skrydt lige nu. Der er Reaper Kings hernede også, og alt muligt, der er farligt hernede. Der er pænt farligt hernede. Det værste, der kan ske, er, at jeg mister mit hazard suit, fordi så er det slut, tror jeg. Der er ikke radioaktivt alle steder, men de fleste steder er der radioaktivt hernede. Og hvis den der smadrer mit hazard suit, så er vi også færdige. Så lad os lige komme væk herfra. Så jeg ved ikke helt, hvordan vi kommer ud herfra. Jeg prøver sådan... Jeg ved det ikke. Vi skal mod nord. Det er det bedste, jeg kan sige. Au. Hold op med det der. Hold op med det der. Kan I... Angriber de min featherlight, eller? Øjeblik. Kom her, så gør vi det af med jer. Kom her. Sådan. Yes. Sikker. Ses. Det var hyggeligt. Tak fordi I kiggede forbi, Sikkers. Vi ses. Aldrig nogensinde. Alright. Jeg ved ikke, om de angriber min featherlight. Jeg har stadig featherlighten, ikke? Jo. Nej, det er fint. Okay, kan det være den her vej? Der er noget vandfald derovre. Hvad er det, der er så skadet? Det lyder som om min fugl er skadet, jo. Det vil jeg blive meget ked af. Støder tilfældet. Er det her, vi skal ud? Det er så forfærdeligt svært at finde rundt her. Jeg tror ikke, det er her. Jeg tror, jeg har været her og troede, det var her, uden det var det. Kan vi måske bare følge vandet her? Hvis nu bare følger vandet. Så det virker, som om det er en stor hule, vi er inde i. Og det er ikke... Det er ikke det, der har mening her nu. Vi mister så meget med min rock drag, alt mit stof fornede, min featherlight. Vi mister det hele nu. Jeg kan mærke det. Jeg kan bare mærke, at det er den forkerte vej, vi går lige nu. Okay, lad os komme herover. Nå, hvordan ser det ud? Hvor er vi henne på mappet? Vi kan næsten ikke komme længere væk, jo. Vi skal så meget den anden vej. Hvad nu, hvis vi går den her vej? Se, derinde, der har vi en... Hvad er det, der er til skade? Hvorfor tager jeg skade? Jeg forstår det ikke. Jeg forstår det simpelthen ikke. Vi prøver at gå herover. Jeg tror, der er en Reaper King efter os. Eller en Reaper Queen, eller et eller andet.
Jeg tror ikke, det er super godt. Kan vi komme derop? Det er så meget den her vej. Prøv at se mappet nu. Hvordan ser det ud nu? Det er lidt den her vej. Det er den her vej, vi skal. På en eller anden måde. Så kan vi komme herover? Åh, oh god. Det er helt vildt. Åh, jeg hader de her... Jeg hader huler. Jeg har altid hadet huler. Det her, det er grunden, dude. Det her, det er grunden til, komkien hader huler. Det kan være fuldstændig umuligt at finde rundt hernede. Kan det være den her vej? Kunne godt være den her vej, ikke? Det kunne også godt ikke være den her vej, lad os sige sådan. Kunne sagtens snilt ikke være den her vej. Men jeg ved ikke helt, hvad for en vej vi ellers skal gå. Lad os prøve den her vej. Vi vil bare ud af den her dumme hule nu. Jeg vil ud af den her dumme hule nu. Hjem og reparere mit suit. Okay. Vi nærmer os noget nu, fordi det hernede, det her vi tænder vores Reaper-ting. Okay. Så kan jeg muligvis huske noget. Er den her vej? Skal vi komme ud den her vej? Jeg ved det ikke. Formentlig ikke. Det er så meget ikke den her vej. Vent lidt. Gå væk. Alle jer her, gå væk. Vi går lige ned hernede. Jeg er mega meget farvet vild. Jeg kan ikke lide det. Hvor var den henne? Okay, så dernede var det, vi tæmmede Reaper-ting. Så den her vej, er det ikke? Er den her vej? Har vi gjort det? Finder vi ud nu? Oh god. Det gør vi så meget ikke. Vi er så færdige. Vi mister alt vores stoffer nede. Vi mister alt vores stoffer nede. Jeg sagde det. Kom, kig kald den. Vi mister alt vores stof. Er den her vej? Hvor er det forfærdeligt, det her? Hvor er det forfærdeligt at være faret vild i sådan et sted her? Okay, vi prøver at følge. Vi skal ikke derned. Vi skal så meget ikke længere ned. Vi skal op på en eller anden måde. Hvis nu følger vandet, så kommer vi måske hen til Rockdrake-ægene. Det håber vi lidt. Se derovre! En udgang! Oh god, vi er ikke med stamina. Okay, stamina. Sikker? Nej, det er ikke til dig. Jeg er ikke en snack. Gælder også dig. Vi er ikke snacks. Au! Hold op med det der. Kom væk. Hvor liv har du? Åh, hun lavede 120 sikker. Den gjorde naller. Okay. Hvad er det herovre, vi skal? Jeg tror, vi har fundet udgangen. Lad os prøve at se, hvad vi kan. Er I klar? Sådan nu. Vi gør det. Det er så meget den her vej. Hold op med det der. Okay, vi gør det. Gør vi ikke? Jeg ved det ikke. Åh, nej. Vent. Det er nedgangen. Okay, vi har fundet udgangen. Vi har fundet nedgangen, og dermed også udgangen. Så det er sødt. Det er skønt. Alright. Så det vi gør nu er, jeg tager hjem og reparerer mit stof. Ja, helt grunden til, at jeg var så langt væk, var fordi, jeg fandt masser af featherlights. Jeg ledte efter featherlights helt vildt. Jeg fandt en bunke. Men ikke nogen, der var værd at tæmme. Så jeg tænkte, jeg ville fortsætte med at lede, og så var det lige pludselig, så var jeg bare væk. Lige pludselig, så var det bare slut med at komme gine næsten. Så kan vi komme herover. Så kunne det være skønt. Så vi tager tilbage til basen, reparerer mit stof. Og ses vi lige om lidt. Måske. Vi gjorde det. Jeg er helt vildt glad for. Alright, vi er tilbage igen. Og jeg har fået fikset mit suit, så vi nu har et fully repaired hazard suit. Og så var der en ting, jeg tænkte på. Jeg synes, det så ud, som om min featherlight tog damage ned i det røde område. Jeg ved ikke helt. Hvordan har de det med radioaktivitet og sådan noget? Kan vi give dem sådan en her på, for eksempel? Det kan vi godt. Den ser mega godt ud. Så kan du få sådan en på, måske. Det er måske det, der skal til. Så tager du ikke skade dernede. Det vil du ikke bryde dig om at få på i virkeligheden. Det er jeg rimelig overbevist om. Men det er fordi, der er det bedste. Det kommer du til. Jeg elsker det der. Okay, så den er rimelig meget i stykker, den har fået på. Men vi har ikke rigtig de ressourcer, vi skal bruge. Vi mangler krystal. Krystal er sådan lidt svært at få. Det er sådan lidt en mangelvare i hvert fald. Så jeg ved ikke helt, hvordan vi skal gøre med det. Men det, jeg tænker mig, vi skulle nu, har jeg lige glemt. Der var et eller andet bestemt, vi skulle. Nå ja, nu ved jeg det. Sådan er det, der sker mange ting. Der var flere, der skrev, at jeg godt kunne sætte denne her op på min trophy ting. Selvom jeg ikke tror, jeg kan. Men der var flere, der skrev, at jeg godt kunne. Så nu prøver vi altså igen. Access Inventory. Se, den kan ikke være der. Kan I se det? Hvis den kunne være der. I skrev det, fordi jeg prøvede at lægge den over inventory. Men hvis den kunne være der, så ville den kunne være i begge to. Det er ikke noget problem. Fordi hvis den kan være der, så når jeg markerer den og trækker den, så lyser de op. Så I kan godt se, der kan ikke være noget nu. Jeg har også fået de her fjer, de her Rockdrake Feathers, Prove Your Worth as a Hunter. Men de kan heller ikke være der. Så vi har ikke nogen trofæer, der kan være deroppe endnu. Desværre, det føler jeg lidt, vi burde have. Hvorfor har vi ikke det? Vi har Black Pearls, vi har ting og sager. Vi har... så dumt den der. Vi har ikke noget godt stof, der kan være derinde i. Desværre, det havde altså været mega fedt. Men nu tænker jeg, at vi gør det.
at vi hopper på vores spritnye Rock Drake, som har brug for nogle levels. Den har brug for nogle levels, så den kan få lige så meget liv som sin, som sin bror herover. Hvad er du egentlig? Du er en mand. Du er også en mand. Det er begge to mænd. Vi skal have en damedrag. På et eller andet tidspunkt. Kom her. Yes, sir. Så er den her på. Jeg hader stadigvæk, at det ser ud som, når jeg så er i first person her, så har jeg den her gasmask på. Jeg hader det. Jeg synes, det er åndssvagt. Men det vi gør nu, er, at vi får nogle levels på den her. Vi skal lidt ned i det røde område igen, tænker, for jeg har ikke opgivet at finde en cool featherlight. Men jeg havde også glemt at tage svampe med. Så vi skal have nogle svampe også. Og de, er der nogle svampe lige her? Der er altid svampe. Hvis der er noget, der er, så er der altid svampe. Her, giv mig dem her. Der er masser af experience lige her. Det kan jeg se for mig. Masser af experience, kom Gene lige her. Sådan. Det er godt, det der. Det bliver vi glade for. Sådan. Hops. Ses. Alright. Hvordan er det med... Drop alt det der. Hvad piver du nu over? En brokkes over et eller andet? Er der nogen af de der er high levels? Ravager 20, 50, 90. Hold op med det der. Jeg er lige ved noget. Håndsvag piratfisk. Vi kan faktisk tæmme de der piratfisk, hvis I godt det. Det kan være, vi skal lege med det på et eller andet tidspunkt. Det er også noget, der er kommet i Aberration. Det er lidt åndssvagt, synes jeg, fordi hvad skal man bruge det til? Og hvorfor kan man tæmme en fisk? Altså, en lille bitte dum fisk. Det forstår jeg simpelthen ikke. Det kan man. Ja, okay, vi får nogle levels nu. Jeg tror, vi spytter... Vi skal have noget mere melee damage på dig, ikke? Vi skal have melee damage op på sådan... 1500 eller sådan noget. Når vi har melee damage op på 1500, så spytter vi stamina op på 1500 også. Og så smider vi resten i health. Det tror jeg er vejen frem lige nu. Se, der har vi nogle svampe. Kan vi, hvad, der er et eller andet, der er high level i nærheden. Er dig? Nej. Hvad er det, der er high level? Der er et eller andet, der er max level i nærheden her. Denne? No. Spino? Slet ikke. Et eller andet, der er max level. Jeg ved ikke hvad. Nu tager vi dem her. Giv mig svampe. Det er bare det godt. Det er bare det bedste. Sådan den der. Er nogen, der vil spise mig? Nope, ikke nogen, der spiser mig. Så fik nogen, der vi skal bruge. Ja, det her skal vi bruge til at tæmme featherlights. Det hakker helt vildt. Hvorfor gør det? Er det jordskabel, der gør det? Smider vi dem dernede. Dem skal vi ikke bruge. Dem der kan vi drikke. Sådan der, det er skønt. Nej, så nu har vi det, vi skal bruge. Så det, vi skal nu, er nogle levels på. Og I elsker at se mig få levels på. Det er jeg mere glad for, fordi du sker det. Vi skal have nogle levels på. Den her sø er god, eller den her å er god. Der er krabber over det hele, der er spiners over det hele. Det er helt vildt godt. Der er masser af levels at få her. Og krabberne synes jeg giver rimelig godt med experience. Sådan er. Ses. Jeg har aldrig helt fundet ud af, hvad det er, der afgør, hvorvidt noget giver experience. Men det virker som om, at store dyr giver mere experience end små dyr. Level 144. Jeg ved ikke, om levelsene også måske har noget at sige. Eller om det måske bare handler om hitpoints. Og så er det selvfølgelig klart, at jo højere level, jo flere hitpoints vil I som regel have. Men det er ikke nødvendigvis sikkert, at bare fordi man er høj level, har man flere hitpoints end de andre. Jeg ved ikke, om det er sådan, det foregår måske. Vi fik en level der i hvert fald. Så sejrer vi nemlig. Sådan en... Hej Raptor. Ses Raptor. Alright. Spino, jeg er ked af det. Tiden er kommet til det er slut for dig. Det er slut for dig nu. Oh ja, det er allerede slut for dig. Okay, hvis vi kunne finde en alfakrabbe, så ville det være skønt. Det ville være muligvis nede i det blå område. Så der skal vi i hvert fald ned. Der er en manta derovre. Det er også slut med dig, krabbe. Åh oh, nej, vi har overskudt den. Ikke imponerende. Men den kommer hen til os. Sådan. Se skrabbe. Åh. Okay. Spino derovre. Det er slut med dig. Spino og krabbe. Det er perfekt. Det er den bedste combo. Sådan. Ses alle sammen. Det er godt det der. Det er rigtig godt. Sådan. Det bliver vi glade for. Au. Nu sidder vi fast også. Alright. Har vi fået en level nu? Nej. Vi får ikke så vildt mange levels mere. Jo, okay. Der kommer en der. Vi skal have en alfa. Jeg har kun set en alfa nogensinde på den her server. Eller på den her DLC. Så jeg ved ikke, om det er noget, vi kan vælge os i. Og det var nede i det blå område. Så det kan være, vi skal bevæge os derned. Ikke nogen dum idé. En parasol løber der. Det er en zebra. Det skal vi også have tæppet på et eller andet tidspunkt. Det er ikke lykkes mig nu. Jeg har altid prøvet et par gange. Men de er helt svært at tæmme. Det er også bare mig, der ikke forstår det. Det er også muligt. Der er også en lille mulighed for, at det er bare mig, der ikke forstår det. Alright. Så vi er der flere krabber? Der er krabbe der. Se, nej, vi overskudder den igen. Altså, nogle gange så savner jeg lidt at have en Argentavis eller en Quetzal, jeg kan flyve rundt på. Det må jeg ærligt indrømme. Nogle gange. Ikke hele tiden. Det er ikke sådan, at jeg føler mig totalt handicappet på den her Rock Track. Det gør jeg slet ikke. Men nogle gange så savner jeg bare at komme rundt nemt med flyvedyr. Det er slut med det. Det kan man ikke mere. Nu har du kun de her Rock Tracks at komme rundt nemt på. Ellers så er du heldig til ridedyr. Hvilket er...
noget, altså noget er da okay, men... jeg ved det ikke. Jeg snakker om det før. Hvad lever du? Level 10? Fordi nogle gange, hvis man er heldig at finde Ravager, der er alene, så kan det være, man kan tæmme den og få... Altså, det er noget nemmere at tæmme den, når de er alene. Hvem er dig derovre? Okay, der er to. Der er sikkert tre, så. Ravager? Hvor er deres alfa henne? Okay. Hvor er alfaen henne? Fordi det kunne godt være en høj level. Er det en af jer, der sidder først der? 55, 75. Okay, det er 75'eren, der er alfa. Så er det 75, der er højst level her. Så dem vil vi heller ikke tæmme. De kan blive til dejlig experience. Det er skønt. Experience, det vil vi gerne have. Ses. Sådan. Det er godt, det der. Sådan. 1500 mili damage. Så smider vi... Okay. Så smider vi lidt i stamina. Og så skal vi pumpe noget health på den. Alright. Vi har gjort det. Vi har fundet en 95 female featherlight. Og det er det tætteste, vi kommer på en featherlight, der er værd til dem. Jeg har virkelig lidt længe. Og vi vil have den. Vi vil prøve at se, om ikke vi kan få den. Jeg tror, den skal lande, før vi kan tage den. Lad os lige se. Har jeg fået en level? Jeg har fået en level. Vi smider den i fortitude. Er du sød at lande, Featherlight? Så vi kan lige... Kan du lige... Er du sød lige at lande, Bassmand? 2 sekunder. Vi skal vise folkene, vi kan tæmme dig. Jeg har også lige fået sådan en 10 minutters experience buff. Den skal vi op til overvælde. Den skal vi op og bruge op ovenpå. Hvor der er alle mulige store dinoer. Kom her. Okay, vi har fodret den en. Nej. Ikke nu, mens der er featherlight der. Nej. Featherlight. Det der, det kommer. Så jeg tager mig så lang tid at finde den featherlight. Det tager mig så lang tid. Altså lige nu kan jeg ikke finde ud af, om det er heldig uheld. Fordi den var trods alt kun 95. Men omvendt, så jeg vil virkelig gerne have en female featherlight, så vi kunne lave et par. Men, og så lave babyer. Vi skulle lave featherlight babyer. Den ødelagde det helt for os. Men nu har vi 9 minutter til experience buff tilbage. Så jeg gør det, jeg tager op til overfladen. Eller ikke overfladen, jeg tager op i det blå område. Og finder krabber og ting og sager og dakker dem. Og så når der er gået de 10 minutter, jeg har fået de sidste experience, jeg kan få på min dino her. Ses vi lige om lidt. Og vi er tilbage igen, og vi har lige sat noget metal over her. Vi har lige noget metal i gang, fordi vi har næsten ikke mere metal. Så det har vi gjort. Så jeg fik ikke nogen featherlight med op dernede fra. Det var et stort problem. Det tog. Jeg brugte så lang tid på det, og det lykkedes ikke at få nogen. Det er jeg lidt smule ked af. Det er jeg lidt smule ked af og sur over og træt af. Fordi jeg brugte så lang tid på det. Det var så tæt på, at vi mistede alt muligt. Men vi fik en bunk levels på 136 her. Og der er kommet nogle forslag til navn, og der var et af dem, jeg synes var ret godt. Så det giver vi den nu. Er klar? Options. Change name. Hov. Seiko. Natskygge. Der er ikke nogen tvivl om, at det her bliver vores primære Rock Drake. Den har lige nu 15.000 hitpoints, 1.500 stamina og 1.500 millidamage. Vi skal bare nogle flere hitpoints på den. Jeg håber, vi kan få den op på sådan... Ja, på sigt nok en 30.000 eller sådan noget. Det tror jeg altid godt, vi kan. Og så en lille smule mere millidamage. For lige nu giver den sådan 920 damage eller sådan noget. Og det irriterer mig lidt, at den ikke giver 1.000. Den skulle gerne op og give 1.000, men lige nu skal den altså bare stå her og hygge sig og få lidt hitpoints tilbage. Så det er dens plan lige nu. Så, men der, det var ikke helt spild at være nede i røde område i et par timer i dag her. Jeg har fået en del stof dernede fra. Vi har fået, så vi har i hvert fald nogle røde gems. Og en del olie har vi også fundet dernede. Hvilket er meget fint, fordi det kommer vi helt sikkert til at skulle bruge. Så har vi lidt stof her, lidt ting og sager, som jeg ikke vil bruge til. Og jeg har øvrigt også lavet nogle flere... Jeg har lavet nogle flere sparkpowder til at smide ind her, fordi den er ved at løbe tør. Sådan. Så kører vi igen. Vi har stadig 2 Rock Drake æg. Jeg var også nede at tjekke efter Rock Drake æg. Og jeg fandt kun 1 æg dernede, level 95. Så jeg valgte ikke at tage det. Men vi har stadig 2, så vi kan tæmme basilisk. Det tænker jeg er noget af det næste, vi skal ud i. Og prøve at tæmme basilisk på en eller anden måde. Men det jeg tænker, vi skal nu, er, at vi skal bygge en lille smule på basen. Og jeg har rejst en del frem og tilbage mellem min og Sirius base, fordi det er deroppe alt metallet er. Og jeg har nogle idéer til, hvad der kunne hjælpe os i den forstand. Så det vi skal have nu er, vi går ind i den her. Så siger vi platform. Vi skal have en platform nemlig. Okay, det skal vi måske ikke. Techgram. No. Er det hende der? Platform. There we go. Vi skal have en Stonecliff platform. Og har vi alle ressourcerne til det? Er spørgsmålet nu. Yes, sirs. Det har vi. Selvfølgelig har vi det. Hvorfor skulle vi ikke det? Hvad er det, den Quetzal taget?
En Parasol-sadel, den kommer vi helt sikkert til at blive glade for. Hvorfor skulle vi ikke lave Parasol-sadel? Vi skal da have et level 130 Parasol. Jeg tror i øvrigt, at max level er 170 måske nu. Fordi, jeg er ikke sikker. Jeg fandt en max level Rock Drake dernede, men nu er jeg tvivl om, hvad level den var. Jeg tror, at den var 170. Så kan... Jeg tror måske, det er... Det er noget med, at Rock Drakes kan være højere level end max level. Men jeg ved ikke, om det kun er æggene, der kan det. Eller om det er alle, der kan det. Altså også de vilde. Det er faktisk et godt spørgsmål. Det er jeg glad for, at I stiller mig det spørgsmål. Det ved jeg altså ikke. Rigtig godt spørgsmål, I har der til mig der. Kan vi ikke... Can place on floor? Det er ikke floor der. Okay, du kan godt være her. For det, jeg tænker, er, at vi kunne godt tænke os... sådan den der. En platform her. Det er et godt sted der. Fordi så når vi skal over til cirk, eller bare når vi skal ned i det blå område, eller det røde område, eller sådan noget, så kan vi starte... Er der dino inde i min base? Hvad sker der? Nej. Okay, den er ved at blive fikset op. Okay. Okay, der er dino inde i min base. Vi bliver angrebet. Vi bliver angrebet, mand. Ravagers. Level skrald Ravagers. Okay, lad os lige sikre os, de er okay derop. Er I okay derop? Det ser ud som om, vi er okay derop. Okay, fint. Fordi der er nogen, der står på passiv, og nogen, der ikke gør sådan noget. Så vi har lavet sådan der. Det der sådan. Vi har lavet platform her. Hvilket bliver rigtig godt, når vi skal over til Cirkspace eller videre. Fordi så kan vi starte højere op. Og så kan vi flyve hele vejen derover, så skal jeg ikke holde pause undervejs. Så det eneste, vi skal have lavet nu, er en eller anden form for trappe op til den her. Jeg ved ikke helt. Skal den bare gå herfra? Jeg tror, den skal ikke. Jo. Okay, så det kommer jeg til at arbejde. Det er ikke så nemt bare at lave trapper sådan op og ned. Det er det altid. Men jeg tror, skal den starte oppe, eller skal den skal starte oppe, ikke? Den skal starte oppe. Det vil sige, vi skal på dig, og så skal vi lige lave ressourcer, og så ser vi, hvad vi kan gøre. Okay, jeg tror, vi har fået den første til at sidde. Se, pick up stone ceiling, pick up den her. Pick up den her, fordi de kan svæve i luften, og det er ret, det bliver vi ret glade for, fordi nu kan vi bygge ned. Jeg ved ikke, det kommer ikke til at passe så godt, hvis vi bare bygger ned hele vejen her. Kan I se det? Det bliver noget rod. Den skal ligesom have et eller andet form for afhug. Se, det kommer til at passe helt perfekt der. Så den her, den switcher til stairs. Den bliver awesome. Den bliver vi glade for, den her. Men den skal ligesom ned og ramme et eller andet hernede. Jeg ved ikke. Det bliver måske slet ikke så nemt, som jeg havde forestillet mig. Er der en kontrolsæt? Jeg kunne godt tænke mig en kontrolsæt, knap, fordi nu er vi nødt til at bygge ned jo. Altså, så enten skal den bare gå hele vejen herned, og så bare starte her. Det er selvfølgelig en mulighed, men jeg kunne godt tænke mig, at den måske startede her, og så gik op på en eller anden måde. Kan den overhovedet det? Det tror jeg godt, den kan. Alright, så nu... Kan det snappe det? Okay, det snapper lidt her. Det er godt. Vi kan godt lide, når det snapper. Vi gør sådan den her. Jeg tror, vi skal have... så snapper dem også herover. Det er godt, det her. Så vi kan sætte dem der, så kan vi fjerne dem igen. Pick up den her. Pick up den her. Man er nødt til, altså når du bygger i Ark Survival All, så er du nødt til at ligesom kunne alt muligt tricks for at få ting til at sidde ordentligt. Så vi fjerner den her. Pick up den her. Hvis jeg så sætter den her. Løber min featherlight lige tør for stof der, eller? Pænt ærligt, du gør det. Hvad er din charge på? Du var lidt tør. Okay, så vi skal... Jeg ved ikke helt, hvad vi skal have pumpet. Ja, den charge i hvert fald. Men den, det er som om, den løber hurtigere tør end ellers. Okay, så det passer godt, det der. Se... Okay, fordi så vil vi kunne gå... Øjeblik. Jeg skal lige tænke mig en gang her, fordi nu bliver det lidt noget rod måske, det her. Jeg kan ikke bare gå ned der? Er det åndssvagt? Man kunne gå sådan her måske. Jeg er ikke sikker på, at det bliver godt, det her. Jeg føler ikke, det bliver det, jeg vil. Øjeblik. Jeg skal lige tænke mig om. Det kan tage tid. Vi har gjort det. Vi har bygget en awesome trappe op her. Prøv at se her. Den er awesome. Den fungerer rigtig godt. Vi har fået det hele til at snap. Står snor lige. Den står godt lidt ind i væggen her, men ved at det er okay. Det er okay. Hellere så stå sådan ind i væggen, end at være skævt placeret. Det er den nemlig ikke, tror jeg. Kom hele vejen herop. Og så når vi skal nogle steder, så kan vi hoppe eksempelvis på natskygge, som kunne være parkeret herop. Og så er det bare at gøre sådan her. Så kan vi flyve. Forhåbentlig hele vejen over til cirk. I don't even know. Men det er i hvert fald planen. Vi skal bygge noget mere på basen. Jeg er ikke helt tilfreds med det, vi har nået indtil videre. Jeg vil gerne have... Vi skal bygge noget mere på basen. Men anyways, dudes, hvis I godt kunne lide afsnit, så kan vi til super dem. Hvis I vil likes og eller kommentar lige nedenunder. Jeg vil bare gerne sige tusind tak, fordi I følger med i min Ark Survival Evolved-serie. Tusind tak, fordi I er med. Jeg håber, I vil ses i næste afsnit. Kom nu, du kan godt. Ja!